Hvad er dit navn? Max Christensen. Og hvor bor du henne? Bredbølle. I Bredbølle? Her i Vejle. Ja. Og hvad skole går du så i Bredbølle? Ikke i Bredbølle, men i Vejle. Sankt Norbert. Så er nogen skole. Hvad er din yndlingslivret? Det er Boller i Kaj. Og hvad for noget musik lytter du til? Når du har tid til lidt til musik. Ja, alt muligt. Spiller du nogle gange computer? Slet ikke. iPad? Noget? iPad gør jeg. Hvad spiller du så der på den? Alt muligt. Det kunne ikke være noget FIFA? Noget. FIFA. Ja, det kunne være. Når de skal spille 8-mands, hvor kunne du så allerbedst lide at være på banen? Forsvarsspiller. Og når man så tænker herude, at der er rigtig mange dygtige fodboldspillere i hele verden, hvad for nogle af de 3 bedste, synes du? Ronaldo, Gareth Bale og Sergio Ramos. Her i VB, første divisionsspiller, der er en favoritspiller. Hvem er det? Jeg synes, det er Niels Spies. Det er I sikker på, at I ikke kan, fordi der er ikke 4 lave i dag. Favoritklub inden for Superliga. FC Midtjylland. Og Champions League. Det er fordi, jeg nævnte det i går, at vi kom med det. Hvad skal du så være, når du bliver voksen? Overhovedet ikke. Der har været en gang i Fodboldspiller. Hvor skal du spille han så? Det kan jo ikke. Jo, det kan jeg godt. Det hører. Tak skal du have, Max.